om fotosyntesens lysafhængige proces. Til start har vi tegnet vores baggrund. Her ser vi solen, som er den, der sætter det hele i gang. Den buede form i bunden er tylokloidhulrum inde i grønkornet på en plante. Søjlen, der løber langs kanten, er tylokloidmembranen, og er her den lysafhængige proces foregår. Derudover har vi fotosystem 2 og 1, en hydrontransportør og en ATPase. I disse lysprocesser, vi skal til at snakke om, omdannes energien fra sollyset til kemisk energi. Fotosystem 2 er opbygget af mange proteiner, og inde i dette fotosystem findes et reaktionscenter i midten, og udenom findes energiabsorberende systemer. I disse systemer sidder farvestoffet klorofyl, som også er det, der gør planterne grønne. Når et klorofylmolekyl rammes af lysets stråler og modtager energi, bliver molekylet exciteret, hvilket vil sige, at det nu har mere energi end før. Det overskydende energi leveres videre til de andre klorofylmolekyler, og den absorberede energi kan nu sendes videre til reaktionscentret. Når de har modtaget for meget energi, udsender de en elektron. Da molekylet nu har udsendt en negativ ladning, og der er flest positive, har den nu brug for en elektron til at overtage pladsen. Dette gør den ved at spalte vand og dermed få sin oprindelige ladning tilbage. Da elektronen, der bliver udsendt fra fotosystem 2, bliver transporteret ind i elektrontransportkæden, og dette medfører en åbning af hydrontransportøren, og gør, at hydronerne nu kan bevæge sig fra den lave koncentration i stroma og ind i tylokloidmembranen, hvor der er høj koncentration. Altså sker en diffusion. Det kan dog også ske, at koncentrationerne bliver for høje, og når det sker, så åbnes ATPase-kanalen. Det sker ved at syntetisere ATP ud fra ADP og frit fosfat. Efter elektrontransportkæden kommer elektronerne over i fotosystem 1, og her kan også absorberes energi og frigives elektroner. Dog kommer de elektroner, der her bliver frigivet, hen til en transporter. Her er de to veje at gå. De kan enten være en brik i omdannelsen fra NADP og en hydron til NADPH, eller de kan transporteres tilbage og starte forfra i fotosystem 1, hvilket vil skabe mere ATP. Begge udfald kan blive nyttige i de lysuafhængige processer.